klokken er 18. Og velkommen til Digi Bibi TV. Og vi starter med at lave en præsentation, hvor man går ind og trykker på ny, og så trykker vi på Google Slides. Så kan man se herovre i højre hjørne, der kan man vælge nogle forskellige temaer. Man kan også bare holde den blank og så selv lave sit tema, men jeg vælger lige det her, fordi jeg viser det. Og så skriver man egentlig bare titlen på sin præsentation. Det kan være, at det handler om noget, man skal lave i skolen, eller noget om ens hverdag, eller f.eks. et eller andet. Og så skriver man egentlig bare, hvad man har lyst til. Det fungerer rigtig nemt. Man kan også lave nye tekstbokse over i hjørnet, hvor man kan se, der er T. Og så, hvis man vil lave et nyt slide, så trykker man egentlig på plusset over i hjørnet, og så kan man skrive inde i slidet. Og så kan du også indsætte billedet. Det gør det ved at trykke på indsæt, og så indsæt billedet, og så finder man egentlig bare det billede, man vil have på sin computer, og lader det uploade. Og man kan også gøre det, at i stedet for at indsætte billedet, så kan man sætte det som baggrund ved at trykke skift baggrund, og så og gå ind under billedet, og så vælg billedet. Og så tager jeg det samme billede, og så kommer det op, sådan at det passer til baggrunden, sådan at det faktisk har en baggrund. Og så kan du egentlig bare skrive, du kan lave en tekstboks, du kan sætte alle mulige billeder ind og sådan noget. Og man kan faktisk også lave overgangen, hvor at du kan få slidet til at komme ind, f.eks. på siden, bare for at lave det lidt sjovt og lidt spændende. Og man kan også trykke på en individuel ting, og trykke på overgang, og så få ting, for eksempel den her tekst der, til at komme ind, zone ind fra, eller komme ind fra siden. Og så når man skal præsentere, altså for at vise det, så kan du se her min præsentation. Og så trykker man egentlig bare på ESC. Og så kan du lave det her, der hedder en analyse, som simpelthen er en spørgeundersøgelse, du kan lave. Og her kan du vælge, om det kun er folk med linket, der skal se det, eller hvordan det er. Og hvis du kun er folk med linket, så skal du selvfølgelig give dem linket, for at de kan lave analysen, lave testen. Og så skriver du egentlig bare nogle spørgsmål, som for eksempel du skal bruge til skolearbejde. Og så kan du lave nogle svarmuligheder. Og så trykker man på udfyre og tilføje nyt spørgsmål, hvis man vil lave flere spørgsmål. Og det er egentlig så nemt det er. Og så trykker man på fuld for formular til sidst, og man kan kopiere linket og så sende det til folk, hvis at de skal bruge det, og så sætter du egentlig bare i din browser og kan svare på spørgsmålet. Man kan også trykke på vis svar under ens analyse, og så kan man faktisk se, hvad folk har svaret og hvor mange der har svaret. Og så kan man fx regne et gennemsnit ud, hvis det er det, man skal bruge eller noget andet. Hej, Digi Pibi her, eller jeg hedder Jasmin, men kanalen er Digi Pibi. Men i hvert fald, jeg vil lave en video, og hvad for en video skal det så være? Det skal være en Stop Animator video. Stop Animator er en app. En app, der kan downloades på iPhones. Jeg ved ikke rigtigt med Android, det ved jeg ikke. Det må dem, der har Android, selv lige se, eller HTC eller noget, ikke? Stop Animator er et sted, hvor man kan tage billeder. Og så f.eks. hvis der er et billede sådan her, og så sådan der, sådan der, sådan der, så ser det sådan her ud. Ikke? Og her, der starter man så. Der står bare start. Ja, der trykker man bare, så starter man, og så tager man et billede. Man trykker på den her knap. Tager man så mange billeder, man har lyst til, og hver 8. billede er 1 sekund. Jeg har taget tid på det, eller nogenlunde. Men i hvert fald, videoen med at tage billeder, så trykker man på den her knap, hvor der står finish.
som så færdig med videoen, så med det samme, så siger den så et eller andet med, at den så har overført til ens kamerarulle. Og det har den så. Så går den bare ind på den kamerarulle og ser videoen. Her, der kan vi se en video, jeg har lavet. Jeg har vist ikke mere at sige om det. Farvel. Hej, jeg hedder Sofie. Sidste gang lavede jeg en video om, hvordan man laver quiz ind på Kahoot. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man spiller. Det, du skal bruge, det er en computer, hvor du kan køre quizzen på, eller en smartbar, hvis du fx skal bruge det i klasselokalen. Alle, som skal spille med i quizzen, skal enten have en smartphone, tablet eller en computer, som de kan bruge som en slags remote. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan det virker. Det første, jeg gør, det er at finde en quiz, jeg skal spille. Det, jeg gør, er, at jeg går ind på Kahoot. Og så er det nummer 2, jeg skal tage. Og så skal jeg logge ind. Når du kommer ind, så ser det jo sådan her ud. For at du skal finde en quiz, du skal spille, hvis det er en, du selv har lavet, så skal du trykke på My Kahoot, fordi jeg selv har den, jeg skal spille. Og så det er den første, jeg har. Så trykker jeg på play. Og så trykker jeg på play. Så er det sådan derude. Så skal den lige load den, når den er på 100. Så siger vi launch. Så er det sådan derude. Nu vil jeg vise jer, hvad I skal gøre med jeres telefon eller tablet. Det I gør, det er, at I går ind på internet, som I siger, jeg har gjort. Og så skriver jeg Kahoot. Den var der. Og så skal den lige load det. Så skal I tage den første her. Så kommer ind, så det sådan her ud. Så står der gamepin her. Det er den deroppe, den skal I skrive. Det vil sige, så trykker vi der. Det vil sige 5, 5, 3, 4, 2, 5. Så trykker I enter. Så skal jeg vælge et nickname, det er det, jeg gerne vil hedde. Så kalder jeg bare mig AS, fordi det er lidt hurtigere. Så for Sofie. Sådan der. Okay, go. Så der er jo en siger, nu ikke noget on screen. Og der kan se, jeg er lige her. Og hvis du gerne vil smide nogen ud, skal du bare trykke på navnet. Det gør vi ikke lige. Det du så gør, det er, at du går herover. Og så trykker du på start, når alle er inde. Så kommer det der, og så siger den get ready. Kommer spørgsmålet, hvad er verdens bedste hjemmeside, og sætter ned her på. Så står der 4 svarmuligheder. Der er rød, blå, gul og grøn. Det samme er der her på rød, blå, gul og grøn. Her står der DigiPippi, Facebook, YouTube og anneby.dk. Verdens bedste hjemmeside er jo selvfølgelig DigiPippi. Og det er den røde, så derfor trykker jeg på rød. Sådan der. Så der er correct, og så mange point du har fået, hvilken plads du er i på din telefon eller tablet. Her skal man se det rigtige svar, og hvor mange der svarer rigtigt, og hvor mange der svarer forkert. Så trykker du på next. Hvad hedder den danske dronning? Så ser du her. Så står der enten Luna, Sofia, Margrethe eller Caroline. Og det er jo for Margrethe, så trykker vi der. Og jeg svarede rigtigt, jeg er på førstepladsen. Så kan vi se, hvilken plads jeg er på. Det gør man, når man har trykket next. Og så trykker du next igen. Så der er hvad er 7 gange 7? Det er selvfølgelig 49. Og det står på den grønne, så der er den grønne. Se. Og førstepladsen, yay! Så bliver du bare ved, indtil alle spørgsmålene er spillet. Det var alt for nu. Jeg håber, I får lov til at lære at spille nogle quizzes. Hej hej! Hej, jeg hedder Linnea. Jeg vil godt lave en video om en rund bold, der hedder Lego, som kan styres ved hjælp af en iPad med Bluetooth. Det her er altså en Svero. Så det, jeg gør nu, er, at jeg ved hjælp af iPad'en her, kan styre den frem ved at trække den her frem.
Og jeg vil se rundt tilbage. Jeg trækker den her tilbage. Hvis man trykker her og holder den inde, så kan I se, så bevæger der sig en lille blå prik rundt på sveroen. Hvis sveroens prik sidder her, så betyder det, at jeg kan køre lige frem, når jeg gør den. Men så hvis jeg stiller sveroens prik, for eksempel bagpå her, betyder det, at sveroen kører ind den helt modsatte retning. Så er der sådan et her farvesystem, hvor at hvis jeg trykker på paletten her, så kommer man ind på en masse forskellige farver, man kan vælge. For eksempel, hvis jeg nu går over i rød, så kan I se, nu gik jeg lidt over i lyserød. Der blev den lyserød. Blå. Og så er der en sidste ting med en sviro, og det er det her faktisk en sviro med et form for cover, beskyttelsesting på. Det er, at hvis man giver den det her cover, så kan den køre i vand. Der findes også andre apps. For eksempel den her. Det er sådan nogle lidt andre ting, man kan med den. Den anden var bare en helt normal en. Den kan skifte farve meget nemmere. Hvis jeg begynder at tegne noget, måske et hjerte, så hvis jeg trykker play, så vil den forme hjertet. Så vil den køre rundt som en streg efter hjertet. Det var det for i dag, men der findes også andre. Vi ses igen næste gang. Hej og velkommen til DigiPibi. I den her video, der kan du lære, hvordan du kan lave din egen hjemmeside med programmet, der hedder Wix. Du starter med at åbne din internetbrowser og gå ind på hjemmesiden. Det er den første, der kommer frem her. Klikker du bare ind. Den her side ser nok lidt anderledes ud, fordi jeg er logget ind i forvejen. Men du kan bare lave dit eget login, og det er gratis. Så det er jo ret fedt, kan man sige. Så klikker vi lave en ny hjemmeside. Så skal man vælge en skabelon til sin hjemmeside. Der er en masse forskellige skabeloner her med forslag også. Og kategorier er der også. Men jeg tænker, at vi bare starter med en topskabelon. Så vi klikker her. Og så starter vi fra bunden af, så vi tager den første her. Der kan du se hjemmesiden nu. Den er pretty basic, og nu skal vi lige have gjort noget ved den, så den ser spændende ud, og der står noget tekst og sådan noget. Så starter med at klikke på baggrund, og så er der en masse forskellige billeder her, forslag til hvordan baggrunden kan se ud, og man kan også få levende baggrund, som du kan se her. Med sne. Og så lige det der med at vælge, hvilken baggrund man skal have. Man kan altid ændre det her senere, hvis det er det, man har lyst til. Så tror vi tager den her. Ja, tager den her. Sådan der. Nu ser hjemmesiden sådan her ud. Så skal vi tage og tilføje lidt tekst, synes jeg. Det vil vi gøre herinde. Vi tager den her. Så klikker man på den der redigere tekst, og så sletter vi lige det her. Sådan der. Og så skriver vi Katrine K, da vi laver det her til sådan på en måde en blog. Det her er bare en prøve med at vise, hvor Katrine K. For at lave teksten større, skal man lige markere først sådan der. Og så kan man lave den større. Vi skal lave det stort og tydeligt, så folk kan læse det. Og ved, at nu er de på en side, der hedder Katrine K. Jeg kan bedst lide, at den sidder i midten, men det er selvfølgelig som jeg vil have. Du kan se her, der kommer også nogle linjer frem. De hjælper dig til at holde det lige, og sådan, så det ser perfekt og fint ud. Sådan der. Nu ser vores hjemmeside sådan her ud. Med et stort flot banner, der står Katrine K. På. Og så tænker jeg måske, at vi skal pynte lidt. Vi tager og klikker ned under former. Sådan der. Og så sætter vi en linje for at markere, at
det her oppe, det er band op. Og bare for at gøre det fint. Jeg kan godt lige holde det lidt enkelt. Så den bliver bare sort, den her streg. Og så tror jeg, vi tager nogle pile, synes jeg så lige før. Vi tager dem her. Sætter på. Og også ind til den anden side. Så. Og der kan du se igen, de her streger kommer op igen. For at holde det lige flot. Så, nu ser vores hjemmeside sådan her ud. Og man kan også sætte billeder ind og sådan noget, men det lærer du næste gang. Det er altid en god idé at huske at gemme, for det er rigtig ærgerligt, hvis man glemmer det. Og så går det hele i vasken. Domæne, vi skriver lige Katrine K, så forklarer det lidt. Et domæne er det link, som man skal skrive ind, eller det link, man skal søge på for at komme ind på din hjemmeside. Sådan der, nu blev vores side gemt. Sådan der, færdig. Boom. Jeg synes, det her Wix-program er vildt grineren og rigtig godt til at lave sin egen hjemmeside. Husk altid at spørge dine forældre om lov, og tak fordi du så med.